Hej, velkommen. Jeg hedder Christian Schmidt fra Drawware, og i den her video vil jeg gå dybere i indstillingerne omkring de spørgeskemaer, som bruges i Managed Engines AD Self Service Plus, og som danner det sikkerhedsgrundlag, der skal til for at tillade brugerne kan nulstille deres egen password. I tidligere videoer har vi set, hvordan man laver administrative indstillinger og splitter administrativ og brugerlogin og designer brugerlogin-billedet. Men nu skal vi ind i det, der rent faktisk er kernen i produktet, nemlig sikkerheden omkring nulstilling af passwords og lignende. Så allerførst er det vigtigt, at du logger dig på systemet som administrator, og så går du ind i den kolonne, den menu, der hedder Configuration. Inde i Konfiguration har du så muligheden for at arbejde med de her sikkerhedspolitikker, som de hedder, og en politik defineres på basis af de fire grundfunktioner, som findes i produktet, nemlig muligheden for at nulstille en adgangskode, låse en konto op, selvopdatere og skifte adgangskode. Så når du laver en ny sikkerhedspolitik, så kan du altså vælge, om du for eksempel i det her tilfælde vil sige kun, lad os se en gang her, kun nulstille adgangskode. Sådan der. Så vælger du, at den her politik kun skal kunne nulstille adgangskoden, og når du så klikker på gem politik, så skal du lige huske at specificere, hvilke operation units den her skal gælde for. Og det kunne fx i det her tilfælde være administrative users, så du klikker OK, og så har du nu muligheden for at gemme politikken, og den ligger så her, og alt hvad du ellers gør i systemet vedrører en bestemt politik. Når du har defineret dine sikkerhedspolitikker, så har du så muligheden for at arbejde med spørgsmål og svar. Inde i selve sikkerhedspolitikken, der er det også her, at du kan definere det her selvopdateringslayout, som vi viste i den anden video, som du kan se på vores kanal. Men altså inde fra systemet, sikkerhedsspørgsmål og svar, har du muligheden for at definere, hvorledes de her sikkerhedsspørgsmål og svar skal sættes op for hver funktion, du har valgt. Altså for noget med alle funktioner, eller kun adgangskode, eller kun password, eller kun nulstil adgangskode. I det her tilfælde vælger jeg den for den politik, som hedder alle funktioner. Og jeg har så i det her tilfælde valgt at sige, at brugeren skal svare på to prædefinerede spørgsmål, og så skal brugeren finde på et spørgsmål og svar selv. Og hvert spørgsmål skal være minimum, hvert spørgsmål skal være minimum to karakterer langt og maks 100, og det samme gælder for brugerens svar. Hvis det for eksempel er navne, og det er danske navne, sådan noget som Ib eller Bo, skal man tage højde for her. Det gælder også, hvis det er for eksempel farverne med blå og lilla, sådan noget, så skal man tillade en vis lav minimumslængde her. Hvad angår de færdigdefinerede spørgsmål, kan man klikke på det her link, der hedder Rediger spørgsmål, og herindefra kan man så bearbejde de spørgsmål, der findes. Hvis du vil, så kan du så lægge dine egne spørgsmål til, og hvis du fx klikker på her, så kan du muligheden for at sige, jamen, hvad er mit yndlingscomputermærke? Sådan der, og så sige tilføj, og den kommer så ind i listen her øverst. Når du har lavet alle dine individuelle spørgsmål og svar, så går du ud af den her funktion, og så har du muligheden for som en ekstra ting at arbejde med det, der hedder en verifikationskode. Det er sådan så, at når brugeren tilmelder sig, så kan du sige, at når vedkommende for eksempel skal skifte password, så sender systemet automatisk en sms til brugeren, og brugeren skal angive et bestemt mobiltelefonnummer. Så skal brugeren, når vedkommende ændrer password, taste den kode, som bliver sendt på sms. Det giver lige en ekstra niveau af sikkerhed. Det var så det. Så er det bare at klikke på gem, og husk det her, det skal defineres for alle de politikker, som man ønsker at arbejde med. Det betyder så, at når du tilmelder en ny bruger på den her måde, så kan jeg prøve at vise det en gang, hvis jeg logger på med en ny bruger.
sådan der, så vil der her være muligheden for at registrere spørgsmål og svar. Og jeg vælger nu at sige, hvad er min yndlingsfarve? Den er lille. Og hvad er mit yndlings computermærke, som vi lige brugte? Det er selvfølgelig ManageEngine. Sådan der. Og spørgsmålet, som brugeren skal finde på selv, det kan for eksempel være, hvad hedder min far? Og han hedder Jørgen. Sådan der. Samtidig har du så muligheden for under verifikationskode at indtaste et mobiltelefonnummer. Og der indtaster du mobiltelefonnummeret som landekoden, og så selve nummeret. Sådan der. Og så kan du så klikke på tilmeld. På den måde bruger du brugerens evne til at give specifikke oplysninger og en verifikationskode som sikkerhed for, at når vedkommende gerne vil nulstille sin adgangskode, så foregår det sikkert, nemt og enkelt. Hvis du logger af systemet og så logger på igen som en administrator, sådan der, så kan du gå ind under konfiguration, og så under SMS-verifikationskode har du så muligheden for at specificere, hvorfor en tekst det er, der skal sendes ud som en SMS til brugeren. Det var den grundlæggende setup omkring sikkerhed og spørgsmål og svar. Har du lyst til at se mere om de andre grundlæggende sikkerhedsfunktioner i produktet, så er du velkommen til at se en af vores andre videoer på vores YouTube-kanal. God fornøjelse!